et produkt af, at vi ikke giver hinanden de værktøjer, der er nødvendige for at overleve som menneske, også som faglig som menneske. Men hvad er det for nogle værktøjer, vi skal have så? Jamen, det helt grundlæggende værktøj er jo, at man fastholde det humane aspekt i det her. Og helt konkret, hvordan gør man det? Jamen, man gør det jo blandt andet ved at have nogle samtaleteknikker, hvor man tager udgangspunkt i. Det er helt banalt, som man siger i dag. Hvad er vigtigt for dig? Hvad betyder noget for dig? Mm. Hvordan har du det egentlig, før man kaster sig over transplantationer og scanninger osv.? Mm. Vi kommer galt afsted, fordi vi ikke forstår patientens behov. Mm. Vi forstår ikke patientens skjulte behandlingsbyrde derhjemme, fordi vi ikke bruger tid på at sætte os ind i den her sygdom. Hvad gør den med dig? Hvad betyder det for dig? Og de her piller, du måske har, hvad kommer de til at forstyrre i din hverdag derhjemme? Mm. Og er det noget, vi skal arbejde med? Ja. Men det er, vel også, altså det er jo også det der grundlæggende med at se mennesket bag patienten, ikke? Altså det er jo kun at kunne krydse af, at man spørger om de der ting, hvordan er det, hvad er det for dig og sådan noget. Det er jo et eller andet med også at kan bruge sig selv i det, ikke? Ja. Og også være bekendt med sin egen sårbarhed, er det ikke rigtigt? Men der er ikke nogen tvivl om, at når to mennesker taler sammen, så er der nogle ting, der rører en, og nogle ting, der frastøder en, og der er nogle ting, der vækker afsky, og nogle, der vækker empati. Sådan er menneskelige relationer. Men er man ikke bekendt, altså har man den holdning, at læger og sundhedsvæsenet er en nulkultur? Vi har ikke kultur, vi er hvidkitler, vi udfører et produkt, vi har guidelines og retningslinje, som vi følger, og det er det produkt, vi leverer. Hvis man tror, at det er det der er virkeligheden, så kommer vi rigtig galt afsted. Fordi så er man ikke klar over sin egen rolle i organisationen. Den måde, man inviterer eller ikke inviterer patienten på, er afgørende for, om der er bestemt sårbarhed, eller kommer i spil eller ej. Det kan man jo se helt hardcore på undersøgelser af kræftoverlevelse. Og jo længere man er fra hinanden socialt og uddannelsesmæssigt, jo mere skæv bliver den information, man får, og jo mere skæv bliver relationen. Men er det fordi også, man connecter, hvis man siger det, mindre med nogen fra et andet socialt lag? Altså du føler dig mere identisk med, med din... Men nu, det er jo sådan måske i virkeligheden meget oplagt at tænke det. Mm. Men det, jeg synes, der er bare meget, meget pudsigt, det er, at køn faktisk også betyder noget. Ja. Kvindelige læger ordinerer mere smertestillende end mandlige læger gør, og længere antibiotika kurer. Så der er også noget kvindelig empati i den måde, man udskriver medicin på. Patienter, der har kvindelige læger, er også mere tilfredse med deres læge. Samtalerne varer længere, og de føler sig mere hørt, set og forstået. Mm. Så de kliniske beslutningsprocesser er jo et stort miskmask af i virkeligheden meget, meget uvidenskabelige, usaglige, ufaglige elementer, som vi uden at vide direkte påvirker, om vi kan lide. Altså, kan vi lide dig? Kan jeg lide dig? Gider jeg høre på dig? Tror jeg på dig? Og det har så direkte effekt på den diagnostiske overvejelse, jeg har, for det tages skyld. Hvordan tid det går, før jeg kommer på den rigtige. Så det, du snakker om, det er jo den der bevidsthed om, at alle de der ting sker inde i dig, inden du tager nogle beslutninger, og det sker i alle dine kollegaer også. Ja. Jeg har lige så siddet og kigget på, der er over 187 af dem, man kalder kognitive biases, altså, som er sådan her, nogle psykologiske smutveje, vi laver, for at komme lidt igennem nogle svære problemstillinger, hvor vi kan snyde os selv til at tro noget om patienten. Det kan også være gætterier. Fordomme, man fylder ind i sådan nogle gæt. Hvordan har I fundet frem til dem? Jamen, det er ikke noget, jeg har fundet frem til. Jeg har bare prøvet at kigge på, hvad er egentlig videnskaben med det her. Der er altså en milliard af sådan nogle psykologiske fif, som selv fagfolk kommer til at bruge, uden at vide det. Ja, og det er noget med antagelser og fordomme? Det er antagelser, det er fordomme. Det er også noget, som hjernen gør. Altså sådan nogle hverdags ting, man gør for at komme lidt igennem, hvor man snyder lidt på vægten, ikke? Det er sådan noget hjemmejura også, ikke? Hvor man ligesom laver nogle regler for sig selv for at slippe igennem samtalen på den letteste mulige måde. Ikke? Så finder man på noget, som gør, at samtalen slutter hurtigere, end den burde have gjort. Der er rigtig mange elementer i det, som burde være en del af vores uddannelse. Vi vil simpelthen have et fag, et halvårs fag, som ved, hvordan er det, du snyder dig selv som fagperson. Tror du det nok med, det er en del af uddannelsen? Tror du så, så kan man klare sig ret? Nej, det er jo, hvad skal man sige, det jeg altid har tænkt var vigtigt, det var at for det første fastholde den humanisme og empati, som de fleste i hvert fald går ind i faget med. Den, hvorfor ødelægger vi det? Det gør vi. Det kan man se på statistikken. Det ødelægger man nu. Så hvordan fastholder vi det?